Og godmorgen, og det er Mjørs Lystfiskeri, og det er sø 1, og det er lørdag morgen, og se lige her, så en sø. Altså, det er jo helt fantastisk. Det er som et spejl, den ligger her til morgen. Helt fantastisk. Og jeg tester faktisk en ny gennemløber, en såkaldt økonomiudgave, som det lykkedes mig at få fat i til meget lille pris. Og I kan se igen her, en flot fisk. Og det er en gennemløber igen. Og det er så en grøn sølv hvid udgave. Flot fisk, klar til grillen eller til rygeovnen. Og det er Mjølns Lystfiskeri, og det er sø 1. Lørdag morgen. Knæk og bræk til alle. Erik Ekvar Petersen. Jeg er derude. Jeg kan se den. Jeg går lidt tættere på den her. En gennemløber. Sølv og grøn. Og så er det altså en økonomiudgave. Det vil sige en meget billig udgave. Der er ikke noget navn på den. Det er sådan en no-name. Men der var hug i første kast. Og så de hugger lidt forsigtigt her til morgen. Men den vækker altså bare. Den går perfekt i vandet. Erik Ekvad Petersen, jeg er derude. Og det er Mjølns Lystfiskeri, og det er sø 1 igen. Og i den her gang, der tester jeg igen et nyt gennemløbsblink. Og der må jeg tilstå, at den har en helt fantastisk gang. Hvis der er noget, der skal ligne et stykke powerbait i vandet, så er det bare det her gennemløbsblink. Det ligner faktisk en lille sommerfugl. Og jeg tror, jeg tog tre kast med blinket, før der var fisk på. I kan se den her igen, en flot regnbue. Og så se lige det gennemløbsblink her. Det minder lidt om en sommerfugl. Selvfølgelig en gul farve, en rigtig powerbait farve, men det er første gang, jeg fisker med den slags gennemløbsblink. Prøv at se der, sikken form. Og det er sø 1, og det er Mjølns Lystfiskeri. Erik Ekvad Petersen, og jeg er derude.